Hej folkens! Velkommen til en ny video. Og vi har så tænkt os at spille ind på en server i dag. Det tror jeg hele tiden vi vil gøre. Og Skal vi ikke grave os ned her ved træet? August, vi tager et nyt træ og graver os ned ved det og sætter en jordblok, så folk ikke kan se, hvad jeg graver. nej, Andreas, vi skal væk herfra. Det her det er bare noobs, der bor her. Vi skal væk. Kom. Hvor? Vi skal finde en ny flod. Jeg er på vej. Og Ja. kom. Cave. Ej. Vi kan bare tjekke den. Der er allerede der er mange, der ikke, når man er i en cave, som der ikke tager. Ej, hvor sygt. Akrobatik, what? Jeg fik wilderne. Skal vi ikke gå herned? Jo. Der er noget vand. Er du gået derned, eller? Ja, jeg er hernede. Jeg gik ned ved det der vand. Vi mødes. Hvor? August. Vi går bare home, når det er. Ja, vi skal bare gå home. August? Jo. Hvad? Der er flagermus. Har du ikke set det? Ikke nu. Jeg skal lige se. Der er lava dernede. Hey, der er 3 år, der er mørkt her. Så det betyder, der ikke har været mørkt. Har du nogle fakler? Ja, jeg har 16. Nej, 6. Så er der fakler igen. Jeg Her er der kigger. også nogen, der er der. Vi skal længere ned. Jeg går ned. Ja, også med. I'm graving my ned. Because my name is August. Fuck. Nå, jeg kan se dit navneskilt. Du er helt vildt Kommer navn. ned. Ja. Har godt hernede. Lad være med at holde kæften. Det gør jeg heller ikke. Hey. August, jeg har fundet et godt sted her, hvor jeg... Se, der er nogen, der har gravet sig ned her. Nu der. Hvor du... Hey, Ja, er kom det hvad jeg tror det er? Tror det er en mineskagt? Nej. Det er nogen, ligesom at prøve at lave et hus eller sådan noget. Nå, kom August. Jeg gider ikke at grieve det, for der er lige noget. Der er en, der har et hus her, der hedder Bros. Kom August. Vent lige. Jeg vil lige kigge. Ding. Okay. Jeg vil lige se, vi er på... Ja. Kom August, herned. Nej, jeg vil gerne mine her. Der var lige været lava, så det er måske en god ting. Mine... Mining. Jeg skal nok hjælpe. Fine. Jo, vi går ned derover. Jo, det er længere nede, og det fører ind i en gang. Spændende. Se, August, der rundt skal vi mine her. Bare fortsæt. Yeah. Jeg vil gerne ned. Lidt længere ned. Vent lige. Jeg troede, der var en, der havde ligesom lavet et hus. Kan du vide, hvordan man climber sådan noget? Kom bare gå. Jeg er foran dig. Bum. Hey, der var kul. Kul. Er det godt eller skidt? Det er faktisk ret godt. Men jeg tror ikke, vi får brug for det. Sejt! Jeg er et forkert sted. Hvor er det? Lava. Jeg har fundet iron. Godt af. My honey. Det er sådan en hund. Skal vi tage iron? Selvfølgelig. Jeg har noget jord, vi kan bruge til at bygge. Og vandet. Eller, prøv at se, Andreas, gå lige væk, så skal du bare se her. Se. Smart, ikke? Hvor har du alle de der spændvand? Jeg har lavet en spændvand. Der er lapis lazuli, det skal jeg nok tage. Er det så vigtigt? Ja, det. Der er redstone. Det betyder godt. Oh my god, Andreas. Hvad?
Men det er bare, jeg synes ikke, det er så vigtigt, fordi med det her lapis lazuli kan man kun farve og sådan noget. Jamen, det er alligevel godt at finde en mine. Det betyder godt på et tidspunkt noget i en verden, ikke? Hvor jeg fandt Flyt dig lige. lapis lazuli i, og så fandt jeg diamond lidt efter. Sejt. Altså, jeg har en god idé, Andreas. Prøv at mine tæt på her ved kanterne. Hey, der er lava her. Jeg finder Se, der er en gang. Jeg finder tit diamonds, man finder tit diamonds, hvis man graver sådan her. Der, hvor der har været lava. Nej, det er godt nok. Jeg vil udgrave her. Man får faktisk FP for at mine. Fedt. Prøv at se, August. Ej, her er zombie. Ej, er der? Jeg hører det. Ja, det gør jeg også. Her. Må jeg finde en zombie? Hvor er det er spændende. Der. Den nu. Det er nu. Redstone mere. Der er mere. Der er redstone her. Det betyder faktisk godt, når man graver ned ved kul, og så man finder redstone under normalt. Fuck. Nej. Jeg står over for den farligste dyr i Minecraft. Hvad er det? En vaskeægte creeper. Den var så dum i hovedet. Hvad gjorde den? Det kunne du godt lide at vide. Den sprækker sig selv i luften. Den er ikke creeper. Nå, August. Her ved lavaen har jeg fundet redstone. Jeg har 57 redstone. Ja, et mega sejt sted. Nej, vi har været her. Der er dybt her. Eller er vi sådan virkelig langt nede? Det er altså faktisk man får mega meget XP fra mine. Det her er swag. August, jeg er allerede i level 5, og jeg var i level 2 lige før. Lige af mine. Jeg går bare sådan rundt og kigger. Jeg går rundt og slår med min pickaxe. Der hvor altså, der er jo alt lava, og det betyder, at der er diamond. Kul. Det er sejt. Jeg kommer langt ind. Der er diamond. Nej, det er ikke diamond. Bare iron. Kul. August, hvor meget iron har du? Jeg har lige lagt det i ovnen. Jeg vil lave en spand til dig. Jeg har lapis lazuli og redstone. Og jeg har 10 iron block. Eller nej, jeg har 10 af de der iron ore. I find iron. Hvorfor kan jeg ikke bare finde noget usselt kul? Jeg kan se. You can't not find. Der er iron. August, kommer jo lige med en af dine spand vand. Ja, men jeg skal bare finde noget kul. Kom lige her, hvor jeg er. Nej. Må jeg finde kul? Hvor har du alle de der spand vand fra? Hvor mange? Andreas, jeg har lavet dem. Jeg har kun én til mig selv. Fuck, jeg røg ned i lava. Hvordan kommer jeg op? Du dør vist ikke. Andreas, hvor er du? Hvor er din navneskilt? Der. Jeg kan nå at redde dig, hvis ikke jeg gjorde det. Jeg tror, jeg healer. Gå over i vandet, gå over i vandet. Fuck, August, jeg er 2. Har du mad? Ja, jeg er med. Du løber bare sådan rundt. August? Prøv at se. Andreas, har du... Kommer jo lige med noget vand her. Nej. Hey, August, vent. Giv mig dit iron eller kul. Har du noget kul? Ja, jeg har 64 plus 22. Giv mig. Hvorfor?
Bare giv mig. Hvorfor? Ellers så får du ikke din spand med vand. Okay. Jeg er ved at dø, August. Vent. Hvad var det, du ville have? Jeg vil bare have noget kul. Ja, så vil jeg gerne bare have spand. Eller jeg er ved at lave en ovn, så jeg kan smelte det der. Jeg har lavet en ovn herovre. Du får mit kul, okay? Og så lad mig have lavet en ovn. Ja. Okay, fedt. Tak. Så får vi 22 stykker Og jeg kul. skal nu. Hvor er du? Jeg er gået hen til min ovn. Hvor er den? Hvis du kan finde mit navneskilt, kan du også finde mig. Ej, August, sig lige. Andreas, kig nu til siden. Det er sådan noget lort. Nå, det er jo. Vil du have noget kul? Nej. Der er guld! August, jeg får noget guld. Yay. 2 stykker guld. Ja, og mere guld. Jeg har fundet Guld. guld. Nu er 4 gold og... What, hvor fedt. Vi har fundet guld, August. Det er Ja, du skal bare give mig kullet, så skal jeg nok lave godt. Ja, det. vil du have det? Jeg putter også lige mit iron ind i den her ovn. Yes. Nå, nej, ikke gold og iron ovn. August, jeg putter noget kul i ovnen, ikke? Ja, jeg laver en iron ovn eller kulovn. Eller Ja. guldovn. So like gold. Ligger også noget... sorry. Jeg lægger bare alt kul i. Jeg har også lavet en ovn til guld. Så, 21 stykker. Du skal bare lade den lave det hele. Nå, hold lige dit navnskilt ned imens. Ej, Andreas. Gør det ikke. Hey, skal jeg ikke prøve at mine lidt her? Og prøve at se. Jo, rundt om det her. Ja. Ikke Jo. gå op. Vi har fundet guld her, så kan vi... Du skal bare sådan mine rundt om det hele. Og... Hey, mere guld! Eller hvad? Var det en fejl? Nej, men det sker nogle gange sådan en lag, hvor man ser emerald og sådan noget. Ja, og så er så lige guld. Og så bliver man ved med at mine og sådan. Ej, hvad noget? Det var bare sådan en lag. Hver gang jeg ødelagde en blok, så viser den enten redstone eller guld. Nej, ikke mere. Nå. Iron ore. Der er allerede 5 stykker iron. Jeg skal lige lave en ny iron pickaxe, fordi at... Helle for at tage de næste 5 iron. Nå, Gå til siden. ja, jeg må lige bygge. Håber jeg finder materialer. Skal vi se. Nå, men August, nu har jeg en ny pickaxe med den her løber ud. August. Gentag mit navn, og jeg dræber dig. Jeg har lige sat mit guld ind, så der bliver 10 stykker guld. Er det ikke fedt? Jo. Der bliver 11 stykker faktisk. Andreas, du må gerne få alt guldet. Okay, tak. Jeg er ikke brug på det. Heller ikke mig, men det er bare sejt at have. Så... Nå jo, jeg vil faktisk gerne have det. Nej, vi skal begge to have det. Må jeg så ikke få 6 stykker af det, og du kan få 5, for der bliver 11. Please. Fine. Jeg ved ikke engang, hvad jeg svarede på. It's beautiful. Like an angel in the sky. Hvad er det, du byder på? 3 diamonds. Jeg har ikke flere penge. Lad være med at bide. Bid not bid. Nå. Nederen. Nedtur. Nå ja.
tager du hele tiden det der? Jamen, jeg gør bare, så deler vi det bag. Nej, men så får du XP'en, Andreas. Ja, og hvad så? Jeg vil gerne have XP Ja, også. jeg sidder bare klar sådan her. Så kan du bare lære at være klar. Lol. Noob. Jeg bruger dig lige som skraldespand. Ej, hvor ondt. Lige groft at bruge andre som skraldespand. Haha. Like an angel. Ej, nu være, August. Det der gider jeg ikke engang have. Jeg fik den! Ikke. Okay. Det er noob. Jeg fik den. Nej, det gjorde jeg. Nu er jeg 5. Jeg har bare 17. Tro på det. Ja, jeg også. Så du kan bare kigge på min skærm. What the? Yes! Nej, fuck du. Ej, lad nu være, August. Det må man ikke, det skal være en hederlig konkurrence. Det er mig, der fører. Styr! Hvad mener du? Jeg har 18 stykker. Det er da mig, der hele tiden får dem. Ja, men det er mig, der har det mest. Det er ikke det gælder om. Det gælder om at have det sjovt. Nej, tro på det. Nej, det er så gammelt. Der ikke kan vinde, jeg går ud på at have det sjovt. Det skulle da heller ikke sjovt, hvis man ikke vinder. Skal vi ikke sige sammen? What in rainy day, day. Okay, jeg vinder, fordi jeg fik det hele. Nummer det dikke dakke da, nummer det dikke dakke da. Ja, tak. Fuck dig. Kom. Nå, videre. Vi må mine. Vi må mine. Andreas, du spilder tiden. Hvad var det? Jeg græd ind, så en diamond og en emerald. Og gæt, hvad der så er sket. Så var det der. Nej. Det er så nubisk. Det er nubisk. Hey, August. Vent, jeg skal lige sætte et crafting table. Gør så det der vand bliver ved med at blive der, så kan jeg også have noget vand. Nej, du kan tage det derovre. Det er mit. Du ved godt, jeg har en crafting table, ikke? Jo, men jeg bruger bare mit af. Lol. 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 Hey, hvordan laver man spand? 3 iron op, ned op. En midten, en nederst og en... Ja. You know. Nej. August, hvordan? Fjern alt det der. Der skal kun være en der, en der og en der. Så. Hvad laver du? Så skulle der også være her. Fjern de der 2 og de der 2. Godt, sådan der. Sådan. Nå, ja. Godt. Oh my god. Jeg har kun barn. Fedt. Oh shit. Hvor kan jeg tage vand fra? Du skal tage helt op fra toppen. Hvis du vil have noget vand, så skal du tage fra toppen. Jeg kan ikke finde toppen. Fuck. Nej. Okay, giv mig din spand, så gør jeg det for dig. Her. Og hvor er du? Jeg er væk fra dig. August. Jeg kommer ned til dig. August, fuck nu af med det. Her. Giv mig din spand med vand. Her. Her, nu beholder jeg den. August. Ses. Noob. August, lad nu være. Nej. Så vil jeg bare sige. Hvad tror du, jeg var på vej op og gøre, Andreas, din noob? Undskyld, helt ærligt. Jeg ved sgu da aldrig. Troede du på det? Ja, engang gjorde du det. Nej. Jo, hvor du bare løb væk. Så ved ikke, hvad man skal tro, når man siger. Ja, og sådan.
Dem. Nej, August. jeg stopper. Sådan. Jeg tager den, der er mest. Nej, what? Så. Hey, der er Aaron. Den vil du gerne få. Der er altså. Det var godt sagt. Det var 4 stykker. August. Nej. Sej. Der er et skelet. Mæk. Du er taberfin. Du ved hvad? Jeg finder en knogle. Jo, du er. Du blev bange for et skelet. Ja, fordi I skød på mig. Men har jeg lov til at sige lyden, mens man spiser mad? Vi spiser ikke August. Jo, vi gør. August. Har du set gylden sted? Not good. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg kommer væk. Fuck. Gå ikke i game mode. August. Shit. Jeg sætter en spand. Spand med vand. Vi tager sten. Dilililum med det X. Nej, vi dræber sten. Og så gider vi ikke høre mere på den lorte sang. Andreas, må jeg få noget træ? Nå. Styrt, Andreas. Det er noob. Jeg har fået vildt meget kul. Aaron. Der er Aaron. August, for fanden. Jeg vidste ikke, du var der. Giv mig nu noget træ. Okay. Hvis du lige gør, så jeg kan komme op. Jeg har ikke en pickaxe, Andreas. Tror du, jeg er dum? August. Okay, jeg skal nok komme op. August. Jeg har ikke nogen pickaxe. Det er jeg heller ikke. Nej, selvfølgelig har jeg det. August, jeg kan godt lave en til dig. Jeg er vildt meget Aaron. August. Jeg vil bare have... Nå jo, bare godt. Skal vi... Jeg sætter lige. Nå, er du klar? Kan du ikke bare give mig noget... Andreas, bare give mig noget træ. 39. Tak for lort. Det var mit eneste træ. Det her er mit hus. Jeg bor her helt alene. Seriøst, hvordan har jeg vi skal sådan der. Ingen. Nå jo, jeg skal bare skråstrege på. Jeg kan lave en redstone fakkel, August. Skal vi ikke tage hjem med vores bytte? En redstone fakkel? Ja, jeg kan lave redstone fakkel. Men jeg har ikke brug for det. Det ved jeg heller ikke. Jeg har brug for penge. Men August? Nej. Jeg bliver her. I minen uden dig. August, skal vi ikke tage hjem? Kom on. Så kan vi finde et lavet hus. Det sagde, vi skulle lave et hus. Ses. August. Bare sige hjem. Ja, det er dig, der skal sige hjem, ikke? Og er der Aaron i vores hus? Det var i dit værelse. Nå, skal vi gå? Jeg skal finde et hus, hvor vi kan lave en.
Hvorfor derovre? Det er ikke der, Andreas. Det er vores hus. Kom. August, vent hurtigt. Jeg skal lige... Godt se. Do you following? Selvfølgelig. Bare kom. Ikke. Vand. August, vent. This is a good history. What? Hvad? Der er en kæmpe vandtand. Hvor er det? Her. Hvor? Oppe i træ. Hvordan lavede du det parkour? Jeg er ikke oppe i et træ, Andreas. Andreas. Jeg laver den gav mig noget for acrobatics, fordi jeg er så god. Andreas, hvor er du? Jeg har en gave til dig. Her. Hvor gør det? Er du bøsse? Andreas må få noget mad. Hvad? Jeg har brug for mad. Det er jeg også. Jeg skal faktisk have noget. Vil du have noget? Ja. Hvor meget skal du have? 4. 20. Sådan der. Nu er du god. Du skal jo heller ikke blive Men jeg er kun et barn. Ja, det er netop der, hvor vi skal blive sød. Løbe. Hvorfor forsvandt du hen? Jeg vender mig bare sådan om. Løbe. Hvis du ikke havde sagt det for mig. Hvor nu? Ja, August. Mip. Ej, så. Jeg er lige gammel og skidt. Jeg overskubber mig ikke. Lol. Det kan være kønt. Frisk Andreas steg. Hey, jeg vil hoppe ned i vandet. Hey, August, skal vi ikke lige fortælle dagens spørgsmål? Jo. Det her spørgsmål, vi har dagens spørgsmål hver dag, og jeg har faktisk et spørgsmål. Det lyder sådan her, og I kan Kommentere på i vores Bare chat. kommentere. Og det lyder sådan her. Hvad holder I traditioner, for eksempel danser rundt om juletræet og sådan noget? Hvis I gør, så skriv i chatten. Eller hvis jeg har nogle andre, så kan jeg skrive det. Ja. Nå, men tilbage til spillet. Nå, men hvor er du egentlig? Et sted. Nå, det er et sted. Der er et stenhus. På jorden? I Danmark? Hjælper det dig meget? Mine. Stærkt. Mine. Jeg bliver hele tiden fuldt styr. Der er nogen, der har været der. Vi skal langt væk. Længere end disse træer. Vi skal til Norge. Lol. Hvorfor bliver jeg hele tiden sulten? Styrer dig, mand. Hvad er det så? Jeg har ikke engang mistet en mad, bare mens vi har løbet her. What har du? Det er min mand. Han har mistet, jeg tror det er 6 eller sådan. Han er ikke vildt dårlig for det. Men for min form er løbet. Din. Jeg er spider. Morderen. Hey, vent på mig. Hvor er du? Hvor er du? Her er jeg. Goddag. Hvor er du, August? Her. Jamen, så lås. Hvor er du? Du fighter mod spider. Nå. Hvor er den? Nej.
Hvor skal jeg jo have hjælp eller sådan noget? Nej. Hvor er det? Bag jordblokken. Noget på stranden. Af en eller anden grund, så tror jeg, du går den vej, i stedet for den vej. Ja. Hvor var det der træ, du ville prøve at komme op i? Nu kan jeg se dig. Stop. Skal vi ikke fighte mod monster? Skal vi finde mod hinanden? Nej, vi fighter mod monster. Åh, fuck, du er ude af formen. Og du vil blive ked af det, hvis jeg trollede dig. Hvad med jeg med trolling? Jeg er jo vildt god til at slås. Eller er jeg? Fuck dig. What? Den nu. Again! Olala. Jeg har et sted, hvor vores hus skal være. Ja, det. Skal jeg hjælpe med at komme? Nej. Nej, det gør vi ikke. Hvorfor? Det er fordi, at det her hus er jo bygget på sand. Ja. Og består Nå, jeg er pis, man. Pis, man. med. Nu tror jeg bare, jeg vil grave noget. Ja, vi går et andet sted. Pis, man. Med. Og jeg får hele tiden noget fra acrobatic. Og ui! Ej, det var fedt. Prøv at se, man skal bare lave en blok her. Og en blok her. Så. Acrobatic. Fint. Se, så får man XP af at gøre sådan her. Tror jeg. Og min mor ringer. Hej, mor. Ja, undskyld. Vi ved godt, vi er på YouTube. Ja. Folkens, hvad? Ja, undskyld, det var ham, der gik. I kan se på lækker mig. Det er sådan lidt tidligt, den laver lige nu. Why not? Prøv at se. Nu kan I kigge på lækker mig. Stop. Prøv at se mig. Folkens har fået lov at se på min numse imens. Ej. God med dig. Det var bare for sjov. Nej. Okay, August skal have lige. August, Hey, jeg har en gave til dig. Stå der, hvor du står. Foran mig. Og du skal ikke slå mig med dit sværd. Så må jeg gerne slå dig. Jeg får kun dig en gang, så kan du lære det. I building boat. Boy. Boy. Jeg har allerede en. Har du? Ja. Lavede du den imens? Nej. Det var bare fordi, jeg havde den i forvejen. Hvad var det? Hvad fuck skader mig? Det er ikke mig. Der er en, der... Nu er synlig. Det er ikke mig. Slå ud, Lof. August, nu tror jeg, vi lander lige. Det var bare fyrværkeri, du fik i hovedet. Au! Ja, au. Nå, men August. Hvad skal vi? Jeg skal stå her. Hov, August, for fanden, du skal ikke ødelægge min båd, vi skal sejle sammen. Fino. Jeg var tæt på at køre det. Hej, hej. Vi sovs. Sjovs.
Ej, det må du ikke. Morderen August. Ej, August, jeg skal ned på bunden af hesten. Der sker noget med den. Okay, der er sejleræs. Jeg myrder dig! Hvem har lavet den lorteø? Fuck, en klam ø. Nu bøger jeg stå. Nej! Det tæller ikke! LOL! Nej. Yeah, man! Og vinderen er August Clemmer. Jo, fordi vi skal ind på den her ø. Så. Og bum! Kommer i land. Like a bounce. Ej, hvad neden. Min båd gik i stykker, fordi jeg sejlede i den ind. Med den i. You know. Hvem har været her? Ej, fuck, der har allerede været noget før. Det her ser ret ødet ud. Jeg har set græssets farve. Det minder mig om Syrien. Tænk, hvis der er en syrer, der sidder og hører om det her. August giver jo ikke min båd. Min er gået stykker. Vi skal ikke være i vandet lige nu. Men bare til, når vi skal. Jo. Du får lov. Nå, det ligger tæt på ørkenen. Det giver mening. Ligesom ham der lige skrev i chatten. I want to kill him. Jeg skal dræbe dig. Ej, vi skal prøve at finde et sted, hvor vi kan lave et hus og sådan noget. August, den her klippe, ikke? Der er sandstone. August, her kan du grave ind, uden der sker noget. Du må gerne... Jeg er ved at lave et hus. Så skal det være for denne her vinkel herover. August, For så er vi beskyttet. Jeg laver den herfra. så kommer jeg over i. Og vi skal have et top secret hus, så jeg gør den lige sådan her. Toddies. Sandstone, donut. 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 Don't. Don't be stoned. Don't be stoned. Hvor er den? Et mærkeligt sted. Tak for indgang. Faktisk ser det ret neutralt ud, den der indgang. Lav det ikke. Nu er det den samme, som du gjorde før. Ikke lad den være sådan. Jeg har nogle fakta. Eller mig smadrer dig. Jamen, Mig æde skal jeg ikke lave nogle gange til siden, hvor der kan være en gang? Det her er meningen, huset skal være her. Jo, men jeg laver en gang ind til et værelse her. Det her skal væk. Gang ind til værelse. Lad være med at køre den væk. Jeg er i gang, man kan bare dreje ind på sit værelse her. Det er smart, August. Nej, August, hvad er det sådan noget? nothing. Dum. Halløj. Hej. Jeg er i gang med at lave et værelse her. Bum. Her bliver vi nok ikke for. Det er godt. Doble. Dum. Hvor jeg er meget sandstone. Som her. Det skal smides ud. Det er jeg også. Fuldkommen normalt i dit face.
Sidste mur. Bum. Var det her? Her? Nej. Jeg er sikker på, at det er herovre. Nej. Så er det her, man kommer ud. Ja, Altså, optimalt. Ses. Procent. mand, fuck Og en fejl. ikke noget. Lop, lop. Så. Du. Og August, det her. Prøv at se, hvis man graver igennem her, ikke? 2 gange, 3. Så kan man se ud. Det skal vi ikke. Hey, det her, det er vores køkken. Jo. Og mit hus skal være her. August, jeg lukker lige det. Er du med? Hvad? Ikke noget. Jeg gør så, jeg laver lige set home, ikke? Nå jo. Sødt. Home. Oh my god. Jeg har gjort det. Så. Crafting table. Er det dit hus, det her? Hvad? Er det her hus, er det dit? Nej, det er bare et køkken. Nå ja. Ja, det Jeg kunne, laver lige et køkken. det kunne jeg faktisk godt huske. Så er køkkenbordet der, altså. Jeg laver lige et værelse til mig selv. Er det okay? Jeg er i gang. Det her er kun mit. Langt kan det være. Jeg laver lige en dør ud til køkkenet. Jeg laver en dobbeltdør. Sådan her. Det skal jo være hygiejnisk. Eller jeg laver kun dobbeltdør til mit. Sten. Og sakken. Det var ikke det, jeg mente. Der var nogle sten. Ja, det ved jeg godt. Oh, fuck. Oh no. Oh god. Mit værelsesgang, den fører det vist ud. Puha. Puha, Andreas. Puha. Det er bare ikke godt. Det er skidt i føj. Der er sikkert ingen, der finder det. Jeg er i level 49, tror jeg. Tror du? Hvorfor kigger du ikke bare? Nej, men jeg var i level 49 med mine. Fedt. August? Fedt, mand. Spag. Jeg vil Skal vi ikke sige, det er lige meget med de der værelser? Hvad skal vi? Jeg vil have mit eget værelse. Hvad skal jeg? Jeg har lige lavet. Så må du bo alene. Gå ud. Okay. Gå ud. Skrid. Nå, man skal jo, hvor er udgangen så simpelthen? Du skal ikke være med. Hvor kommer man helt ud rigtig August? Der, hvor denne torture sidder på det her mærkelige sand. Okay. Nå, Det er real. jeg håber ikke, der er nogen, der tænker på. Der er ekstra dreje i. August, jeg har 27 iron. Hvad skal jeg bruge dem til? Spag. Let's set a torches. Some torches. Wake up tent. Surf the torch. Nå, men August. Ej, Gå ud. jeg laver også mit eget værelse. Hehe. Tænker nok. My love crafting. What? Jeg tror, jeg har hugget en sandstone, ikke? Og så kom der 2 af de her. Det er sådan mega random.
Jeg tror, det tager et eller andet med... Jeg tror, det tager noget med... en 4 timer at loade en video. Må jeg få noget af alt det træ, jeg gav dig, August? Nej. Nej, August. Jeg laver lige noget. Og klik, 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 klik. Du står bare sådan i mit fjes. Bed om noget træ. Få det ikke. Mere. Få det ikke. Mere. Jeg har altså ikke mere end det her. Plus 40. Ja, godt. Nu skal jeg... Forsikken, ja. Hvad? Flot værelse. Tak. Ja. Så lige stille. Det er irriterende. Men så skulle du også tige stille, okay? Det er mega irriterende. Ud af mit værelse. Jeg er der ikke engang. Fint nok. Tro på det. Lov. Jeg nakker dig selv så mange første minutter. Jeg er bedre til at slå end dig. Jeg er sikker på. Jeg er sikker. Ja, så betyder det heller ikke, at du er sikker. Jeg er sikker på. Tro på det. Bum. Nu står der et eller andet med, at jeg reparerer noget. Gå ud. Din noob. Jeg er ved at gå hen og slå dig. Fix it, baby. Så er der flot kamp dog. Lol. Hey, du har enderpearl. Sejt. August, lad være med at tage. Ja, du får det tilbage. Hvad? Du får det tilbage. Okay, vi dræber ikke hinanden. Og du får dit armor. Det har jeg ikke brug for. Og nu mister jeg alt mit XP. Så kan du lære det. Og hvor er mit kompas? Det ved jeg sgu da ikke. AEM Nord. Skriv skråstreg home. Jeg smider alle de ting, du ikke får brug for. Du er så ond, du tager bare... Her August, jeg skal have enderpearl og lapis lazuli. August, og jeg skal Jeg havde også 14 lapis lazuli. Ja. Nå, du fik mere. Guld. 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 Det er alle mine ting. Vigtigt. Og du har ikke taget noget af mit armor eller min sværd. Vigtigt. Vigtigt. Det meste af dit armor ligger her. Hey, enderpearlsene, August. Enderpearls, August. Sådan der. Like a bounce. Hvad har jeg ikke brug for?
lad nu være, August. Har du ikke brug for enderpearls? Nå, men jeg prøver at kunne tage dem. Jeg har ikke brug for alt det her sten. Dun, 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 dun. Nå, jeg tror bare, jeg gør sådan. Ja, jeg havde noget med et liv tilbage, der da vi gik amok på hinanden. Hey, jeg har en gave til dig. Det er ikke lort. Ja, både tak. Men ja, fuck off. Jeg må herover. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Det gider jeg ikke at have. Knogle. Bum. Hurra. Au revoir. Du har taget en af mine enderpearls. Jeg havde 8. Nej. Dit svin. Let me see. Hey, Andreas, jeg har en gave til dig. August. Ej, nu tror jeg fandme det hele. August, jeg skal have min hakke tilbage. August, jeg havde en hakke. Giv mig den hakke. Fint, du får den. Kast den ud. Væk. Hey, hey for Næse. fanden. Væk med sig. Væk med sig. Dine ting ligger også og flyder rundt i hele mit hus. Ja. Lad nu være, August. Giv mig min hakke. Kast den over til mig. Fuck, du kaster den. Yes. Der ligger bare sådan en masse affald derude. Nå, jeg har en redstone torch. Eller en Nu ting. vil jeg sortere mine ting, hvad for nogle jeg gider have. Det er ved at blive lidt sent, synes du ikke? Jo. Ja, jeg orker heller ikke at spille så meget mere. Fuck, August. Er det ikke bare en affaldsspand og en så? Vores hus? Jo. Jeg tror, jeg vil putte affald ind på dit værelse. Nå, den er brug for. Den giver lys til hele familien. Nej. Gør battle, du! Hvad laver du, Andreas? Din... Lol. Nej, fuck. Jeg havde ikke mit panser på. Lol. Lortesvin. Fuck. August, nu skal jeg have alle tingene igen. Du er godt nok dum, Andreas. Ja, jeg kan godt huske, hvad for nogle ting jeg har. August. Hvor er dit mad hen? Tog min pen. Ja, de der 26 cookies er sgu mine, August. August. Tag dem ind i mit døbe. August. August, stop. August, stop dog for helvede. Stop selv. Stop dig selv. Hvis du dræber mig, jeg smadrer. Okay. Jeg skal nok lade være. Må jeg bede om mine ting? Ja, hvis du går ind på dit værelse. Bede om mine ting. Eller bings, eller dongs, eller ding-dongs. August. Jamen, jeg skal give dig resten af tingene, men du skal bare gå ind på dit eget værelse. Og blive derinde. Ellers så får du ingenting. En klam pickaxe. Nej. Hey, jeg skal have mine iron bukser. Bliv nu. Giv mig. Jeg er ikke færdig, Andreas. Slap nu af. Hvad sidder jeg er sur på dig. Jeg hader dig, din lortvin. Det var dig, der dræbte. Okay, vi ses. Hej.